Jeg vil fortælle lidt om kernefysik og radioaktivitet. I kernefysik så beskæftiger man sig primært med atomkernen. Det vil sige, at man det meste af tiden ser bort fra elektronerne. Grunden til at sige det meste af tiden, det er, at vi blandt inddrager dem ved tale om henfald, som vi vil tale om senere. Yes. En atomkerne den er opbygget af protoner, det vil sige positivt ladede partikler, og neutroner, der er neutralt ladede partikler. Antallet af protoner det angiver man med Z, og det kaldes atomnummeret. Og grunden til, at det kaldes atomnummeret er, at det angiver atomens plads i det periodiske system. Hvis atomnummeret f.eks. er 8, så ved vi, at der taler om oxygen. Derudover så kan man også tale om nukleontallet. Nukleontallet, der betegnes med A. Nukleontallet det betegner det samlede antal af protoner og neutroner i atomkernen. Og det angiver man heroppe, hvis det fx er 18. Man kan dermed bestemme neutrontallet ved n. Og det kan man dermed bestemme ved, at du tager nukleontallet og minuser atomnummeret. Yes. Der findes forskellige variationer af nogle grundstoffer. Faktisk de fleste, eller atomer. Og disse variationer, de kalder man isotoper. Hvis vi igen for eksempel tager oxygen, så kalder man det der oxygen 18. Det vil sige, at man siger navnet, og så nukleontallet. Der findes der også en udgave, der hedder oxygen 17 og oxygen 16. Og som I kan se, den næste forskel mellem de her, det er antallet af neutroner. I naturen så findes der mange ustabile atomer, og disse ustabile atomer, de kan blive stabile atomer ved at henfalde. Og ved henfald så omdannes den oprindelige kerne, som man kalder moderkernen, til en datterkerne. Og det sker ved udsendelse af en eller flere atomare partikler, hvilket vil jeg komme ind på senere. Fordi der findes nemlig forskellige typer af henfald. Den første jeg fortæller om, det er alfa-henfald, og ved alfa-henfald så medfører det alfa-stråling. Og et alfa-henfald, det er karakteriseret ved, hvis vi lige skal gå alfa, ved at der udsendes en alfa-partikel. Og en alfa-partikel, det er en helium-4-kerne. Yes. Dog, inden vi går i gang med at tale om de her henfald, så vil jeg tale lidt om nogle bevarelsessætninger. Nemlig når man har kerneomdannelsesprocesser, så er der nogle betingelser, eller nogle sætninger, der skal opfyldes. Det ene, det er ladning, bevarelse af ladning, og det andet, det er bevarelse af nukleoner. Det kan man nemlig benytte til at bestemme datterkernen. Hvis vi for eksempel har uran 238, og så ved vi, når det er uran er 92, så kan vi finde ud af, hvad datterkernen er. På grund af ladningen, bevarelsen. I det, at ladningen er 2 plus herovre, så skal ladningen her dermed være 90. Og når den er atomnummer 90, så ved vi, det er thorium. Og på grund af nukleontalsbevarelsen, så ved vi, at det samlede antal nukleoner herovre skal det være samme som herovre. Dermed skal nukleontallet være 234. Beta-stråling, det kan både skyldes beta plus og beta minus. Hvis vi starter med beta minus. Beta minus det skyldes, at en neutron omdannes til en proton. Det vil sige, hvis vi har et grundstof, vi bare kalder X, så vil atomtallet stige med 1. I det, der sker en omdannelse af en neutron til en proton, så er nukleontallet det samme. Så det er stadigvæk A. Det nye grundstof kalder vi bare Y. På grund af ladningsbevarelsen, så ved vi dermed, at der udsendes en elektron i den her elementare ladning minus 1. Og nukleontallet 0. Derudover så udsendes der også en antineutrino. I det den ingen elektrisk ladning har, skrives den ikke. Ved beta plus, der omdannes så en proton til en neutron. Så her sker der dermed det omvendte.
der skal også være en bil. At her så falder atomnummeret med 1, og der udsendes derfor en positron, i det den har elementarladning plus 1. Og her udsendes der så en neutrino, der heller ikke har nogen ladning. Den betegnes bare B. Yes. Til sidst udsendes der en gamma. Gamma-kvant. Yes. Når man har et atom i en exciteret tilstand, det vil sige en tilstand, hvor den højere energi end grundtilstanden, så kan den henfalde til grundtilstanden ved at udsende en gamma-kvant. Og en gamma-kvant er en foton, og det giver god mening i det en foton er en energimængde. Og det angiver man med, at den er en exciteret tilstand ved at lave en stjerne, og så bagefter så er der blot ingen stjerne. Yes. Og så skriver man også, at der er udsendt en foton ved, at man laver tegnet for gamma. Til sidst vil jeg fortælle noget om halveringskonstanten. I det at henfald af atomkerner er indeterministisk, så kan man ikke præcis forudsige, hvornår en atomkerne vil henfalde. Hvis man derimod har en stor mængde af atomkerner, så er der større sandsynlighed for, at man kan forudsige, hvornår de vil henfalde. Og når man kan forudsige, når de vil henfalde, så kan man også forudsige, hvornår halvdelen af dem vil være henfaldet. Og hvornår halvdelen af dem er henfaldet, det kalder man halveringstiden, og den angives t1/2. Yes. Det skal dog nævnes, at halveringskonstanten den afhænger af hvilket atom der taler om, samt hvilken type henfald der taler om. Til sidst vil jeg lige nævne, at for at vise halveringstiden grafisk, så kan man have antallet af radioaktive kerner her, og tiden, så vil henfaldstiden være den tid, der går fra, at hvis du har for eksempel 1 million her, til 0,5 million kerner, så vil tiden her være halveringstiden, og som ikke afhænger af mængden.